sin sødtand. Nu skal vi til at lave lakridsmørkager, og jeg siger jer, de er bare gode. De er simpelthen så gode. Jeg kan simpelthen ikke vente med at smage, så ja, vi skal bare ud i køkkenet og komme i gang med dem. Det du skal bruge, det er noget smør, koldt smør i stykker, og så noget rørsukker, og jeg har lige to forskellige slags her. Så skal du bruge nogle sammenpiskede æg, og nogle tørrede trænebær og noget lakridspulver, og noget hvedemel og noget bagepulver. Og ned til hvedemel og bagepulver, der skal jeg bare have mine kolde smørstykker. Og så også bare trænebær og lakridspulver. Og det skal så bare køres rigtig godt sammen, indtil at smørklumperne, de bare er sådan nogenlunde fint fordelt. Men det er lidt svært lige at få dem sådan helt fint fordelt. Så bare ned med rørsukker. Jeg vil lige sige, at man kan sagtens lave det her i hånden. Altså eldejen i hånden. Men, eller den skal sådan set ikke ældes, den skal bare mæsse sammen, indtil den hænger sammen. Ikke? Men jeg vil lige, altså det er en rimelig stor portion, så hvis man skal lave dem i hånden, vil jeg nok vælge at lave portionen lidt mindre. Men i hvert fald her tilsætter jeg bare æg ind til, at dejen den har den helt rigtige konsistens. Og nogle gange så skal man tilsætte lidt mindre, end der står i opskriften, og nogle gange så skal det hele til. Og jeg valgte så at tilsætte det hele, men jeg tror egentlig godt, at jeg kunne have holdt mig til lidt mindre, fordi jeg fandt så ud af senere, at min dej den var sådan lidt for blød. Så satte jeg den lige i køleskabet i en skål bare, og så er den lidt nemmere at arbejde med. Så den ældrer jeg bare lige lynhurtigt sammen, og så tager jeg et lille stykke af, et stykke af i hvert fald, og begynder at rulle ud til sådan en pølse her. Og den skal bare have en diameter, som er på størrelse med en 20 kroner, sådan cirka. Men hvis du vil have dem lidt større, så kan du egentlig også bare lave dem lidt større. Så skal de bare selvfølgelig have lov at bage lidt længere i ovnen. Så bare drys rullen her med lidt mel, hvis det bliver alt for klistret. Så alle de her ruller, dem sætter jeg på et skærbræt, og så skal det bare lige i køleskabet i et par timer, eller natten over. Og så lægger jeg dem sådan ned i en bøtte her, og så skal de sådan set faktisk bare i fryseren. Så når de har været i fryseren, så kan man tage dem op og lade dem stå 2-5 minutter, inden man skærer dem. De skal ikke stå og tø op, de skal være frisne, når man skærer dem, fordi at ellers så så bliver kærne sådan helt flade, når man skærer dem. Så den frosne pølse her, den skal bare skæres ud i stykker. Og ja, de skal bare være sådan nogenlunde tynde. Måske en halv til en hel centimeter, vil jeg nok sige. Og så skal de faktisk bare bages. For at få opskriften her, så trykker I som sædvanligt på linket under videoen. Og så kommer I ind på min blog, hvor opskriften er.